Det næste indslag her i radioen, det skal handle om en ny mulighed, som man har for stadigvæk at låne materialer på bibliotekerne i Brønderslev Kommune. I den anledning har jeg ringet op på telefon til Kirstine Grøngaard, der er en af bibliotekarerne på bibliotekerne i Brønderslev Kommune. Velkommen til, Kirstine. Tak for det. Ja, I har jo i de her tider en hel del udfordringer, ligesom så mange andre institutioner, virksomheder, butikker har. Men der er også ting, som man kan sige er blevet bedre. Nogle nye ordninger, som er trådt i kraft. Og en af dem vil jeg gerne have dig til at fortælle lidt om. Det er en mulighed for ligesom at komme ind ad bagdøren og så hente nogle materialer, som man gerne vil låne på biblioteket. Hvad går det ud på? Ja, det er helt bogstaveligt talt ind ad bagdøren. Vi har åbnet for, at man kan afhente materialer, man har reserveret fra mandag til fredag fra 14 til 17 i baggården i Brønderslev og 10 til 13 om lørdagen. Og man kan også gøre det i Dronninglund og Hjallerup 2 dage om ugen. Det kan man se inde på vores hjemmeside. Og det har vi simpelthen gjort, fordi at vi oplever jo, at folk savner at låne bøger. Der er studerende, der skal bruge bøger til opgaveskrivning. Der er en masse hjemsendte skolebørn, der skal huske at holde læsningen ved lige. Så derfor gør vi det den her gang. Man kan jo sige, at det giver rigtig god mening, fordi der er ikke så mange andre muligheder for at komme ind på biblioteket i de her tider og låne materialerne. Men hvorfor gjorde I det ikke sidste gang? Sidste gang måtte vi ikke. Den her gang har det været på landsplan, at vi skal stå til rådighed for studerende og undervisere. Og så kan man sige, at vi kan ikke skelne mellem, hvad folk reserverer. Så det er blevet til, at alle kan reservere og komme ned fysisk og hente i den her bagdør. Man skal bare have bestilt materialerne på forhånd via hjemmesiden eller vores app. Så står vi klar med dem. Så det er i bund og grund ligesom om, hvis man handler i en butik, så bestiller man nogle varer, og så har man sådan en aftale om, hvornår man ligesom kommer og henter dem, eller hvordan? Ja, det kan man sige. Man får jo normalt en sms eller en mail om, hvad reserveringsnummer man skal hente. Og her går man så bare af bagdøren og siger det, og så låner vi det ud og giver folk det ud af bagdøren. Fordi de må ikke komme ind på biblioteket. Alle de her nye ting, der kommer, du nævner også, at sidste gang, der måtte I ikke det her. Føler I også, at I som institution står midt i en proces, hvor alle skal lære, også dem, der melder restriktionerne ud til jer? Ja, altså det er jo sådan noget føle, fordi så bliver der meldt noget ud på landsplan, men man skal også vente på, at der bliver meldt noget ud kommunalt. Så bibliotek har vi ikke altid, har de for eksempel måttet noget i Hjørring, som vi så ikke måtte i Brønderslev, som kan være svært at videreformidle til vores lånere. Så vi er glade for den her gang, at det er lidt mere ensordnet i kommunerne, så vi sådan ligesom har det samme tilbud. Så I vil egentlig gerne som bibliotek have nogle retningslinjer fra regeringen, som siger, I må det her, og det gælder hele landet? Vi får retningslinjer fra Danmarks Biblioteksforening. Men så kan der jo nogle tilfælde, for eksempel da de lukkede Nordjylland, så galt det jo så kun for os. Og så har de også gjort noget i Frederikshavn, vi ikke skulle gøre i Brønderslev. Så det er nok svært at ønske, at det bliver ens for alle. Men vi prøver at formidle så godt vi kan, det vi må i vores kommune. Er der nogen af borgerne i Brønderslev Kommune, som har fundet ud af, at man har den her mulighed for at komme ligesom ind ad bagdøren, som du siger, altså låne nogle materialer? Det er der heldigvis, og det bliver også flere og flere. Så derfor åbnede vi op for Dronninglund og Hjallerup også, fordi at vi synes også, der manglede en mulighed ude ved dem. Så der kommer en del og henter, og vi også vil rigtig gerne høre fra folk, der plejer at bruge det mobile bibliotek. Hvis de gerne vil have nogle reserveringer, så kan det også sagtens lade sig gøre. De skal så bare hente dem på Dronninglund, Brønderslev eller Hjallerup Bibliotek. For ligesom at repetere proceduren, for det er ikke bare sådan lige at komme ind og sige, jeg vil godt have 2 bøger af Cecil Bødker. Altså, hvad er det præcis, man gør, fra at man starter lånet derhjemme? Man skal have reserveret, altså bestilt bøgerne på forhånd, eller bladen, eller hvad man nu har lyst til. Så det kan man gøre på vores hjemmeside. Man kan maile os, man kan bruge vores app. Vi har også en formular, en kontaktformular ind på hjemmesiden. Og når man så har reserveret tingene og fået besked om, at de er kommet til en, man får sådan en sms eller en mail med et nummer, så går man ned i den åbningstid, der nu er på det pågældende bibliotek, og henvender sig og siger, at der er kommet noget materiale hjem til mig. Det er proceduren. De her tider hører man jo om, hvordan det er at være frisør, hvordan det er at være restauratør og minkavler osv. Hvordan er det egentlig at være bibliotekar i øjeblikket? Det er lidt mere ensomt, end det plejer at være. Vi er vældig glade for, at vi har den her service også, fordi så kan vi få lov at komme på arbejde bare en dag om ugen og møde nogle lånere. Så det er meget skærmarbejde og hjemmearbejde, og slet ikke så sjovt. Vi savner arrangementer, og vi savner at ekspedere og inspirere og holde bogcaféer og være ude i børnehaver.
Ja, så lidt kedeligt, synes vi vist. Og på bibliotekerne i Brønderslev Kommune, der har jo også en bred vifte af medarbejdere, som hver især har nogle forskellige interesser inden for jeres fag, og man har fornemmelsen af, at det er egentlig en god arbejdsplads, hvor der er en masse forskellige mennesker. Hvad med det kollegiale? Har man noget tilbage af det i de her tider? Altså, det er for lidt, vi ser hinanden alle sammen. Vi har så sent som i dag holdt kaffemøde, og det gør vi. Nogle gange har vi gjort det 2 gange om ugen, og lige nu gør vi det 1 gang om ugen, hvor vi alle sammen logger på Teams klokken 9:30 en bestemt dag. Og så har vi lige en runde rundt om bordet med, hvad vi går og laver. Og hvis der er sket noget, nogen skal være bedsteforældre eller et eller andet spændende. Så vi prøver ligesom at holde kontakten. Og hvis vi holder møder, er det også tit møder med video på, så vi lige kan vinke til hinanden. Men det er det. Men helt det samme er det ikke? Til, vi kan holde... Nej, det er det bestemt ikke. Vi glæder os til, at vi kan holde frokost sammen og bakke lidt sammen igen. Ja. Fysisk. Kirstine, vi håber, at mange vil gøre brug af muligheden for at, som nævnt, bestille materialer på nettet eller på mail, og så afhente dem via bagdøren i Brønderslev, Dronnelund eller Hjallerup. Det håber vi også. Tak for deltagelsen her i dag. Velkommen. I hørte Kirstine Grøngaard, der var med igennem her på telefon, og der er altså mulighed for fortsat selvfølgelig at bestille materialer på nettet eller via mail til Brønderslev Bibliotek, og så afhente materialerne fysisk ved bagdøren. Hvis man er i tvivl om noget, så kontakt bibliotekerne i Brønderslev Kommune. I hørte her Kirstine Grøngaard.